Hej, og velkommen til. Jeg hedder Pia, jeg er Palsk Rap. I dag fortsætter vi med Junk Journal. Hej. Wait, der var lyd på der. Godt, så kan jeg godt sætte mig. Det er for Louise Reinse. Og det er hendes kit, vi bruger her. Det er mit design team projekt. Og vi har fået syd signaturen ind. Så det er rigtig godt. Man kan finde hende her, og ellers så kan man gå ind på Etsy Store, altså ind på 3xwetzy.com, og så skriver man så Louise Heinzel. Og læg mærke til, det ikke med et O, Louise, men Louise Heinzel. Så yes, og så skal vi have den her på her. Der, og så tænker jeg, at vi skal have et eller andet ned her for at gemme det der ned for neden. Og bare se her. Pigen er næsten helt fremme nu. Og vi har gaber godt over. Jeg blev nødt til at stoppe rimeligt hurtigt. På grund af, at min lille killing ikke. Se her. Det fylder godt i landskabet. Så hvis vi lige starter med den her. Og der skal vi jo nok have noget, der er ret stærkt. Skal vi se, om vi kan få den på vores nål egentlig. Så det er jo bare ligesom at sy den igennem, jo. Kan vi se her. Om vi kan få det igennem. Det er jo lige spørgsmålet, jo. Der tror jeg, jeg har den. Der. Nej, der havde jeg ikke. Så hvor skal du hoppe ned, skal jeg? Ned. Hvad er det med dig? Skal du op, så kom her. Så kom. Så kom her. Skal du op? Så kom. Sådan. Hej, Liske. Kan du så ikke lægge dig her? Fordi så kan mor sidde her. Så kan du lige være med. Så kan du lige være med, kan du? Jamen, det er det, du kan. Hej, skat. Ja, du må sgu ind. Lille Sofus, der sidder på skødet af mig nu. Jeg går ind på min profil, så kan I se ham. Hvad ved du, Sofus? Så læg den ned. Læg den ned, skat. Sådan der, så vækker vi den igennem. Det var fjollet hund. Hvad er du, en fjollet hund? Du kan ikke lægge noget i din kurv, nej. Der lægger du sig noget. Kom, læg du det ned. Ja, læg det ned. Så, du kan godt lægge der. Ja, du kan godt lægge der. Sådan der. Og hvad ved du, lille ven? Hvis vi så starter i den ene side her. Eller kun på den ene af de her. Jeg tror lige, jeg klipper den af her. Skal du op og sige hej? Skal du lige heroppe og sige hej? Ja, lige heroppe. Ja, lige heroppe og sige hej. Ja. Se, hvad mor har heroppe.
tror, vi hopper ned igen her. 1, 2, 3, hop. Det var godt. Sådan der. Ved du hvad, jeg gør det ned for neden, fordi så kan jeg lave det som en... Nej, vi gør det op. Så binder vi... Der. Så binder jeg en knude her. Lige en knude der. Sofus, du kan godt holde op med det der, skal jeg. Sofus, stop. Vi har sådan en, ligesom en slags træet, som græssetræ til vores katte. Og så er der sådan indeni. Den ene er sådan rimelig langt nede. Og den kan Sofus rigtig godt lide at hoppe op i. Og så krasser han klør derinde i, fordi han tror jo, at han skal også krasse klør. Nå, som I kan se her, så er jeg binder knuder her. Og kører det op her igennem. Jeg skal selvfølgelig bare lige have alle de der op til hårene med os her. Det skal jo helst ikke ødelægges. Hårene her. Sådan der. Så var det jo også noget, man bare selv kunne sidde og nusse med det her. Så jeg tænker bare lige, vi... sådan her. Så behøver vi ikke gøre mere lige nu. Så kan vi gøre det senere. Sådan der. Nå, hvis vi fortsætter her, så har vi jo en lomme herinde, men der tænker jeg, at vi skal lave sådan en, ligesom en lille buklet. Så skal vi lige have vores her. Og så har jeg fundet dem her frem her. Det er nogle dem her, de er fra Nick the Booksmith. Og dem her, det er fra Tracy Fox Creek. Så dem kunne vi måske også bruge ind i vores. Nå, men som sagt, så har jeg proppet lidt ting i af eksempler. For eksempel den her og der. Det er jo bare nogen fra min idébog af. Så jeg tænker, at det kunne vi godt lave her. Den her fjerner lige. Fordi der har vi jo nogle grimme huller på. Og så tager vi lige og limer de her to sammen. Så. Har jeg glemt at starte? Det har jeg sommer. Nå. Jeg skal bare huske at lægge. Jeg lægger lige den her over i siden. Det tror jeg min kaffeskål. Putter vi lige ind under mig. Ligesom vi gjorde i går. Så, eller sidst hed det. Og den der gider vi ikke at bruge. Vi fortsætter lidt med den der danalim der. Så lige skal den der derovre, så jeg bedre kan se skærmen. Sådan anden vej. Sådan der. Og så skal man lige huske en gang imellem lige at klippe de der kanter af. Fordi ellers kan man godt få et problem med at rive siden af til sidst. Og så bliver det sådan noget rigtig, rigtig kæmpe noget. Sådan der. Og det er altid godt at bruge sådan en bog her til at lime. Jeg har snart brugt en hel bog. Og der er jo mange sider. Nå, så tager vi lige her.
min pasben. Sådan der. Og så river vi lige den her af. Så gør vi det, at vi tager og bukker den lidt op her. Sådan så vi får en lille lomme. Men ikke for stor, bare en lille lomme. Skal jeg gerne kunne sidde herinde i. Okay, den skulle så have lidt højere op. Det gør ikke noget. Vi klipper bare det der op af. Sådan der. Kan så det herinde også? Det kan den godt. Jeg skal bare lige have gjort den der kant lidt pænere. Så jeg klipper lige et lille stykke af. Sådan der. Sådan. Ja. Hvor det var så meget skævt det her. Jo. Det var lidt bedre. Godt. Så kan vi jo se på den her, at jeg har sat sådan nogle sjove dimser ned her. Så jeg tænker lidt, hvis vi starter med at tage noget, noget karton her. Vi har meget karton stående herovre. Jeg tænker, skulle vi ikke have den her herinde bagved. Det matcher jo meget godt med den der farve der. Eller skal vi tage den her? Jeg tror, jeg tager den her. Så jeg gør lige det. Jeg sætter den op her. Og så klipper jeg. Nej, det skal jo ikke her. Den skal være lidt mindre. Hvad så hvis vi siger sådan der. Vi prøver her. Og ellers er der ikke noget at gøre det. Sådan der. Og op her. Sådan. Det skal den gerne passe her op. Ta ta ta. Det gør den. Ej, hvor godt. Og så tænker jeg, at vi måske skulle bruge. Den var ikke bred nok. Så kan vi bruge det her. Så hvis vi lige gør sådan her. Så vil vi lige op der. Der. Og så kan vi lige gøre sådan her op. Det var smart, hva'? Ja. Man finder hurtigt nogle fiduser ind imellem. Når det der skider lykkes, ikke? Nå, vi gør så den her, og så siger vi bare, at vi skal have klippet noget her. Der. Og så lægger vi den lige op her. Kan vi måske heller ikke finde ud af, eller hvad? Det kan vi godt. Måske. Vi kigger. Så det kan være lidt højere op her. Sådan der. Og så se, om det er godt nok. Lidt skævt, men det ser man ikke, når musikken den spiller, vel? Så er der noget der, så tænker jeg, så kan vi sætte sådan en show den her. Her der var noget rødt på, kunne jeg lige skimme det igennem. Der. Sådan der måske.
der. Det ved jeg ikke. Nu limer vi lige dem her på først derfra. Det var ikke lige den farve der, jeg havde lige håbet på, det var. Så vi tager lige den her først. Åh, den ville også være flot der. Og så sætte den der. Eller skal vi vente den om? Ej, jeg synes faktisk, det så rigtig godt ud den her vej her. Egentlig. Så jeg limer derpå i stedet for. Og I kan ikke se hernede, hvor jeg sidder. Så kan jeg godt forstå, hvis der, man sidder og bliver lidt irriteret. Vi zoomer lige ud her. Ej, det var zoom ind. Zoom ud, Pia. Ej, jeg kan se alt mit rod igen. Jeg vil sige det sådan. Nu har jeg lavet et par film i træk her. På samme dag. Så er der ikke noget at sige til, at der kommer til at være lidt rod. Men det gør ikke noget. Jeg er ligeglad. Og hvis ikke du kan lide at se det, så må du finde en anden kanal, hvor det er altid ude på mit bord. Men jeg tænker, det er ikke noget problem for jer. I er jo ved at være vant til det, at jeg har rod på mit bord. Lagt helt lige på. Ja, det er der ikke nok at være. Sådan er det bare. Ærgerlig, ærgerlig. Bare ærgerligt, Sonny Boy. Så lægger vi den lige her op til kanten her. Sådan der. Undskyld. Nu skal vi lige have min bogbinder lige. Så jeg lige lave selve lommen her, og så klipper vi til bagefter. Sådan der. Dernede kan vi ikke gøre noget ved. Så der tænker jeg måske bare, at jeg putter en lille blonde på, eller et eller andet. Lad os se her. Den var for rød. Hvad så med den her? Den er måske for grøn. Ja, det er den. Så kan jeg måske tage det der, sådan en her. Nej. Den er også allerede. Lad os se. Hvad kan vi putte på? Vi kan putte noget sådan noget her på her igen. Det kunne vi gøre. Havde jeg ikke også en lille... Det havde jeg måske ikke. Så. Vi laver da bare en lille en her. Sådan der. Jamen så. Bare se. Sådan så den her ud før. Nu kan man til at se sådan her ud. Sådan der. Den lige måtte blive lige på hernede. Og det er igen det for Carlsberg. Det er helt historik nu. Fordi Carlsberg sådan har udviklet sig på den måde, som Carlsberg nu har. Men det vil jeg ikke komme nærmere ind på. Det vil jeg lade andre. Nå, så tager vi lige her.
så herop. Selvom det ser man ikke rigtigt, men jeg gør, fordi jeg ved det. Sådan der. Så får vi også lige dækket det der, der vender på hovedet. Og med det selvfølgelig, vi sætter det et andet sted sådan. Den er jo lidt stor måske. Til mig er mindre, at jeg ændrer meninger hele tiden. Det er så irriterende, når jeg gør det. Vi sætter lige den der igen. Jeg tænker måske, hvis vi bare tager den i et enkelt stykke karton. Jeg skal lige få den af her. Sådan der. Og den her, det er fra Riddersholm Design. G00056. Den her, den er hvad? Den er 11 plus næsten 2 cm. Det er 13 cm i bredden. Det her. Og i højden. Det er 14-15. Hvis vi siger... Det vil sige det der. Der. Sådan her. Og. Sådan der. Skal den være. 200 til at være sådan der. Og så her til. Cirka. Sådan ser den ud, hvis jeg vil bukke op. Der. Der falser vi lige. Og så tager vi 3 cm op. Det tror jeg passer meget godt. Så har vi lige sådan en fin slip der. Og så bukker vi bare den her op her. Det bliver lidt bedre. Så er den ikke så stor og voldsom. Jeg sætter den her væk. Det er okay. Det kan jeg godt gå med til. Og så er der alligevel lidt noder på. Så det er okay. Så der limer vi. Og vi limer også her. Og vi tager... stadig en af dem her. Så det vil jeg også tage. Sådan der. Væk med dem der. Jeg tror, jeg sætter sådan nogenlunde i midten her. Vi var ved at vente den på vangen, skulle jeg til at sige. På den forkerte side. Sådan der. Og så kan vi, lad os se, hvad har vi hernede af sjove ting. Jeg har sådan en her. Jeg tænkte måske, vi lige kan putte på os. Jeg retter lige den anden også. Der er sådan, lige står lidt mere skarpt. Men det, jeg har puttet ind... uden I har set det. Det er kun nogle idéer, jeg har. Jeg tænker, vi måske kan lave. Jeg laver dem med jer. Bare roligt.
Jeg overlader jer ikke til jer selv. Og igen kan I ikke se, hvad jeg laver. Jeg har rykket den alt for langt ned. Og jeg har rykket mig selv alt for langt tilbage. Sådan der. Skal vi se, om der var en af dem, der vi kunne bruge. Her var en. Yes, vi bruger den her. Nej. Den blev så for stor i det nu. Nå, men jeg tror bare, jeg limer den her fast på her. Hvad har vi på den anden side? Så fint nok. Og så kan vi lige... Jo, vi klister den på. Så lige fat i den her. Dutter. Hvor til? Ting har med at falde ud af mine hænder til tider. Og det er nok mange af jer, der godt kender til jer, der har gigt. Kan vi lige vente den rigtig, ikke? Der har vi tapen derinde, og den er også guld, så det passer jo perfekt. Jeg kan lige have den her lidt længere indad. Sådan der. Det er bedre. Sådan. Godt nok. Så havde vi jo sådan nogle små tags, der fulgte med. Det fulgte med kittet her. Den her gemmer vi lige. Den tror jeg nemlig, vi bruger lidt senere hen. Jeg skal lige finde... De var heroppe. Der er også nogle små tags her. Jeg tænker, der er lidt grøn i den her. Den kan jeg jo godt komme på der. Og lidt rød. Og en til lidt rød her. Sådan der. Så kan vi have dem der. Sådan der. Gerne have den til at sidde ordentligt fast. Jeg ved ikke, den pludselig falder af. Sådan der. Nå, men så har jeg jo lavet sådan en sjov en her. Den har jeg også brugt i nogle af de andre journals, jeg har. Rykker den lidt op. Hvor der jeg simpelthen har lavet en tab. Og den tab vil jeg gerne vise, hvordan jeg har lavet. Men vi starter lige med at lave vores tag først. Og nu har jeg en masse rest her. Så tænker jeg måske, at vi bruger noget af det. Hvis vi lige kører op her. Sådan der. Væk med den her. Og så kan vi køre på. Jeg havde godt nok mistet lige noget af min mit hjørne her. Det er der ikke noget at gøre. Lige se om jeg kan få noget af det her fnuller op her. Fordi hvis der sidder for meget fnuller ned i, så tager det også meget af holdbarheden af knivene. Så det er meget godt lige at tømpe den ud en gang imellem. Sådan der. Sådan. Det bliver nok ikke helt på samme måde som det andet her. Oh. Undskyld, Lucy Pi. Det er underligt, når det er Lucy, der ligger her i siden af mig. Og så tænker jeg, at vi putter... det hvide bagpå her.
Måske. Det gør det. Vi limer lige den her på her. Jeg glemmer helt at sværte mine sider. Det var ikke godt. Så vi må da lige have gjort sådan her. Fordi det kan vi da ikke have. Men jeg husker det hele, jo. Sådan der, omfælder vi den der. Ud til den stopper igen. Ej, den er der igen. Okay, super. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Sådan her. Yes. Så skal vi lige have klippet det her til. Kan lige have sådan den der, sådan. Sådan der. Og så vender vi den om, og så klipper vi lige sådan nogle hjørner af her. Og det ved jeg ikke, om I så. Jeg klippede bare lige et hjørne af her, og så vender den om her. Og tager her, og klipper lige op. Og så skulle de bare gerne med ens. Det er de også næsten. Og så skal vi lige have mine huller. Vi tager den her. Og der tager den store. Vi tror, vi tager den store. Sådan der. Det bliver godt nok lidt grimmere på, men pyt med det. Pyt med det. Og så skal vi lige have lavet huller også i de her små her. Det er nok besværligt at holde helt derop. Sådan der. Yes. Super. Så sværter vi også lige den her. Kan du være? Det gider vi ikke.
det gider ikke. Vi tager den her, simpelthen, det gør vi. Det andet blev ikke så pænt, synes jeg. Så vi tager bare den her. Og så kan vi putte noget henover. Jeg tænker, jeg har nogle servietter. Og der har jeg de her små nogle her på. Jeg tænker, vi måske og putte sådan en på. Den kan godt sidde på, tror jeg. Så er lige noget dobbeltklæbende tape her. Og så gør jeg sådan her. Jeg har lige fjernet de to lag der var. Sådan der. Så klipper vi lige op her. Sådan der. Midt til der. Lige alle sammen ud her. Det kunne jo være, at vi lige kunne bruge det på noget af det andet også. Og det tænker jeg jo godt, vi kan. Sådan der. Så har vi lige den lille saks her. Og bare lige klipper lidt pænere udenom. Bare sådan en lille smule. Perfekt. Sådan der. Og så tager vi lige og vender den om en gang. Og så putter vi lim på. Og vi ser, om det holder. Når alle andre gør det, så holder det rimelig godt. Nu ser vi den der idé der. Ej, hvor godt. Se så det her. Så har vi simpelthen en julemand på vores sæk. Eller en nisse. Hvad vi skal kalde dem. Det er fantastisk. Sådan der, så kunne vi måske lige tage. Hvad har vi her? Jeg kigger lige her, om der er noget, jeg eventuelt lige kunne bruge. Jeg har lige noget her, som jeg godt kunne bruge, faktisk. Jeg skal bare lige finde min saks her. Hov, må jeg være ødelægge det hele her.
Det kører ikke særlig godt for mig lige nu. Det er også bare fordi, jeg satte alle siderne sammen her. Så det bliver klippet på sådan en mærkelig måde her. Hov, lige ned i hovedet på Lucy. Undskyld, kære pige. Undskyld, kære. Ej, hvor er jeg bare ruder lige nu. Det er helt vildt. Det går vi snart stopper. Nå, jeg havde lige den her. Jeg tænkte, den kunne vi jo godt bruge heroppe en eller anden, på en eller anden måde. Og det her, det er fra en, der hedder Kelly. Tror nok. Nej, det er ikke Kelly. Ej, så ved jeg ikke, hvad hun hedder. Jeg har købt det her på Etsy. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke lige tog den store saks, men ja. Så er den klippet. Så jeg tænker, at vi måske skulle prøve at løfte den her, hvis vi kan det. Kan vi ikke. Ikke ret meget i hvert fald. Der hvor du har en limbog, piger. Nå, lad mig så se. Se, det er igen det der med, at jeg bare limer på, uden at være med. Jeg lader den være sådan her. Ikke alt det der digdar der. Og så kunne vi lige tage sådan et stykke her. Den anden vej måske, så kan man skrive på det jo. Gør sådan her. Sådan der. Jeg bruger mig ikke særlig meget, men der er den der meget hvide kant der. Så der vil lige være den der. Så når det er, man river over. Sådan der. Sådan der. Det bliver straks bedre. Og så kan man jo så skrive alt det, man har lyst til, hvis det er det, man vil. Sådan der. Sådan der. Så kan vi lige fjerne dem her. Og så kan vi putte den her ind under. Og den her er ikke særlig sjov, den her klips her. Vi bliver nødt til at tage den på her først, før vi kan gøre noget andet. Det er så belastende. Sådan der. Og så skal vi have den her ind under her. Sådan der. Og så
har vi en lille tab derude. Jeg tror så, at det er min mand, der prøver på at komme i kontakt med mig. Og så den der. Sådan der. Ta-ta. Måske lidt højere op. Der. Ta-ta. Sådan der. Godt. Så er vi da dem færdige. Super. Og der. Og her var vi færdige. Her der tænkte jeg på, at vi måske kunne lægge sådan en lille sjov en her. Men det synes jeg nu heller ikke. Jeg synes, det er meget pænt sådan der faktisk. Så den der vil være. Jeg må heller lige tjekke efter, om det er min mand, der vil i kontakt med mig her. Det var det. Han må vente. Vi filmer. Nå, så har vi så sådan en her. Og der tænkte jeg på, ikke prale i. Lad mig se, hvor det der det så ud indeni. Det kan jeg ikke huske. Lave det ud af det her. Så vi både har i den ene ende og den anden ende. Hvad det gør vi? Vi lægger den op her, så kan nogenlunde se. Det skal være højt, eller hvad det hedder. Så kan man jo bruge tag-agtigt noget. Okay, så tager vi bare del af her. Her. Fra den anden vej. Tag 8 cm af. Sådan der. Der, så folder vi lige den her. Der. Det er godt gået, jeg har brugt en skæremaskine, og alligevel bliver det skævt. Det er godt nok imponerende. Jeg synes bare, at jeg har holdt det helt lige, men det må jeg så ikke have gjort. Sådan der. Ja, og så vil jeg jo ikke have dem dækket helt til. Så jeg tænker måske sådan her, så i stedet for at have lommerne udenpå, så tager vi lommerne. Så vi tager den her. Og så kan vi åbne den op her. Men først fjerner vi den her. Så laver vi den her, og så må vi, fordi nu klokken er allerede. Så gør vi det også lige indeni. Bare lige for syns skyld.
kunne vi måske lave noget med noget tag. Det bliver sgu lidt svært. Men måske noget, der hænger ned eller sådan noget. På den her side, fordi så har vi det her. Det er bare med at få det mixmaxet. Og ellers skal vi lave den her som en booklet. Og putte den ind i den i det forreste, altså i selve coveret. Jeg tænker bare, jeg vil bare rigtig gerne have det ind i her. Vi gør lige sådan her. Bare lige for ikke at få de der kridhvide sider her. Og hvad tager vi så? Så tager vi noget, vi kan lave. Det andet af. Lad mig lige se her. Jeg har et andet, jeg kan bruge. Jeg kan ikke få det fra hinanden. Hvor er det irriterende. Åndssvagt klip, jeg har puttet på. Men jeg har da også noget her. Det var nok lidt mere Bujo-agtigt. Nej, en Buho hedder det. En Bohemian. Og hvad gør vi? Hvad gør en klog? Nej, en mindre klog. Lad os se, hvad vi har her, hvad vi kan bruge. Vi har sådan noget her. Ja. Det vil måske ikke være helt dum, den der. Og så kan vi jo klippe den sådan, så har vi jo både til den ene side og den anden side. Så det gør vi. We gonna do that. Den ser nu på bagsiden. Ej, det er lidt sådan en flot en. Men det er der ikke nok at være. Sådan der. Og så må vi lade tage den her. Og håbe på, at jeg ikke skærer skævt den her gang. Der og der. Pænt. Pænt lige. Super. Super, piger. Jeg er bare super. Må vi se, om vi kan få det til at sidde sådan, som jeg gerne vil have det. Det kunne vi her, men ikke her. Åh ja, det kunne man selvfølgelig gøre. Sætte den oppe her. Ved du nu lige, hvad det gør vi? Vi skal lige have puttet noget krimskrams på her. Ej, jeg kan snart ikke være på mit bord. Det er godt, at vi snart stopper her, så jeg kan få ryddet op. Så længe før jeg snart skal have nye af de her dutter på. Den har godt nok aftjent sin værnepligt, må jeg sige. Nå, skal vi så have den der lidt slidte deroppe og så den hernede. Og der skal vi have den deroppe og lidt slidte noget. Det gør vi ikke. Sådan der. Super. Så holder jeg det, hvor der ikke skal lige på. Og nu må vi se, om jeg husker det. Nu kan der ikke komme noget lige over. Prøv igen. Kom lige en ordentlig boble.
sådan der, og så lægger vi den op her til kanten. Helt ud til kanten. Sådan der. Yes. Yes, baby. Den var der. Og så tager vi bare den anden her. Det gør nok ikke meget plads, jeg giver mig selv. Sådan der. Vi vender lige op her. Sådan der. Sådan der. Så kan man altså vente, når, hvis det er det, man vil. Smart, smart. Og så kunne man jo godt i og for sig bruge nogle af dem her. Men jeg synes, vi skal bruge noget af Louises egne. Lad os lige se her. Vi har stadig nogle tags her. Nogle store, flotte tags her. Så vi tager den der. Og så tager vi... Nej, den tænker jeg lige, vi skal prøve at lave noget sjov med den der. Hvordan vi så tager et stempel med en mistletag på. Det kunne være lidt sjovt. Fjerner vi dem her. Så har vi også en julemand her. Nej, den tager vi ikke, og heller ikke den der. Vi kan tage den der. Sådan der. Kan vi se her, om vi kan putte dem her på. Nej. Jingle all the way. Det kunne vi godt gøre med sådan der. Og så kunne man måske lige tage noget grønt i baggrunden. Fordi vi skal jo ikke kun have det rødt. Det går virkelig ikke. Sådan der. Lad os prøve at tage noget af det her fra her. Det er ostelavet. Skulle gerne lægge dobbelt her også. Kom så. Slip, lille ven. Det er ikke sådan, når man har lim på fingrene stadig, og så det bare sætter sig fast. Sådan der, tror jeg. Måske. Jo jo, den gør man der. Sådan der. Yes. A jingle all the way. Sådan der. Kan jeg se. Det var ikke min mat. Det var ikke noget vigtigt endnu. Så tager vi den der. Det ser da meget godt ud. Lad os skynde os at putte det på. Så vi gør sådan her. Putter den her på, river lidt ud i det, sådan der. Det er Helle, der begynder at skrive noget, kan jeg se. Og så tager jeg, godt med lim på den her også. Sådan der. Og så jingle all the way. Ho, ho, ho. Så må vi bare lige gøre sådan her. Så det hvide er ikke så hvidt igen. Så bliver vi nødt til at gøre sådan der. Det var det, det jo. Nå, ja, sådan er det, når det er, det skal gå lidt hurtigt en gang imellem. Og det vil sige altid for mig. Sådan der. Lad os lige kigge, hvordan det kommer til at se ud her i. Så når vi åbner op her, så kan vi lige fornemme den der
skæve en der. Det var da meget skæv. Ja. Og skal vi lige åbne op der, så er der en julemand der. Så går vi over på den anden side her. Og så er der... Og styrene der. Det var, man skulle måske prøve at se, om man kan finde et rensdyr, man kan putte på her. For eksempel lige den her, der ligger lige først for her. Ja, ja. Lad os lige se, om der er nogle andre. Så kunne jeg jo bare klippe den ud, jo. Og det er stadig kittet fra min månedspakke. Jeg vil ikke have det der, hvor der står 25 på, så jeg prøver lige at se, om jeg kan klippe ham ud. Jeg ved bare ikke, om det kan lade sig gøre, men lad os prøve. Jeg gør det så godt, jeg kan. Og så skal jeg bare huske at putte masser af blik på. Det er i hvert fald ikke ligefrem nemt, når der er der alt det der græn rundt om. Og bogstaver og ord og tal og den ene undskyldning efter den anden. Ah, ja. Alt kan lade sig gøre, hvis det er det, man har lyst til. Det er bare ikke sikkert, at de bliver så flotte altid, men det kan lade sig gøre, hvis man vil. Og det mener, det kan med alt. Jeg skal bare have printet det ind i mit hoved med, at jeg kan alt, fordi jeg vil gerne have tabt mig igen. Jeg er blevet en lidt for stor pige nu. Heldigvis ikke de tre cifre, men det kan ikke komme tættere på. Og det er smadret øv. Normalt plejer jeg jo at ligge på de der 60 kilo. Godt nok er det nogle år tilbage, men... Jeg plejer at veje det. Men det hjælper så heller ikke, når man så har en mand, der elsker godter. Fordi så sidder han der og guffer, og så hvad gør jeg? Jeg bliver også lækker sulten, og det må jeg da lige smage. Og hvad sker der så? Jeg sidder og spiser det hele. Det taber man så ikke af, skal jeg lige så sige. Det gør man bare ikke. Jo, det er et øre. Jeg skulle lige til at sige, det skal vi lige have klippet væk, det der. Men det skulle vi i hvert fald ikke, det var hans øre. Nu er der nok nogen, der siger, hvordan ved du, at det er en hand? Siger du, men det gevir, som den er på, så er det en hand. En hund har ikke sådan nogle gevir der. Hun er faktisk helt flad heroppe. I nogle tilfælde af, der sidder der sådan nogle små dutter nede i, men ikke noget. Det er kun hannerne, der får det her flotte gevir. Sådan der. Ja, se lige der. Og så hvis vi lige finder noget med noget guld. Ikke det der. Måske noget guld her. Ned her. Og så ham der, eller hvad har vi ellers af guld? Vi har sådan en her i guld. Nej, heller ikke. Og hvad har vi så? Hvad har vi så her? Så her, vi har ikke mere her af den slags. Jo, det har vi da. Vi har sådan en her. Og vi har dem der. Og ved I hvad vi har? Vi har da den her. Den
kan jo godt sidde hernede i hjørnet, og så lige have den der på der. Hov. Og så tænker jeg måske den der. Den der. Det er rigtig jo, der kun er et ark af det her, fordi de er rigtig, rigtig flotte faktisk. Sådan der. Okay, så fik jeg ikke lige med det første. Jeg satte den bare på. Og jeg glemte lige, der var lige på den her. Nå. Ja, ja. Så må vi jo bare gå ind og lime bagved her. Det kan vi også godt. Ingen problemer der. Ingen problemer. Kan I overhovedet se, hvad jeg laver? Det kan I godt. Sådan der. Sådan der. Og så tror jeg, vi klipper den over. Ja. Lige midt i stjernen. Sådan der. Og så tager vi det og limer der sådan på her. Og nu fik jeg ikke sværtet. Nå, ærgerligt. Det ser godt ud. Det ser faktisk rigtig, rigtig godt ud. Og så er der lige den der. Det passer perfekt. Gud, så jeg klikker den her ind i. Op her måske. Eller hernede. Så skal det næsten være der. Men det skulle næsten være en grøn blomst måske. Ej, ikke de der, det var for store. Dem her måske. Det er sådan en... Nej. Ja. Nej. Ingen blomster. Jeg vil ikke grønne. Jeg tror, at jeg lader det være sådan der. Det blev super flot der. Sådan der. Så fik vi også lavet den. Det var bare godt. Her rykker vi altså. Med store skridt nu. Sådan der. Jamen, så vil jeg bare... Se. Det fylder allerede godt, hva'? Så vil jeg bare sige tusind tak for i dag. Og jeg syr lige den her færdig bagpå, og så limer jeg teksten på, hvis det er. Og ellers gemmer jeg det, så I kan se, hvordan jeg limer teksten på. Men du må have en rigtig dejlig dag. Og pas på dig selv og på hinanden. Og der er nemlig ikke andre, der gør det. Men vi ses derude. Hej hej.